Godmorgen alle sammen. Eller godmorgen, det er nok ikke så meget godmorgen for jer, men godmorgen for mig. Jeg har tænkt mig at vlogge lidt i dag. Prøve på det i hvert fald, fordi at vi går ekstra meget i gang med juleprøver nu her. Mig og Debbie, vi har haft prøver i sidste uge også, men i dag der skal vi op i vores prøverum, op ved Cirkus og øve det hele igennem, og skal også torsdag, det er tirsdag i dag, tirsdag, onsdag, torsdag og fredag og lørdag, der starter vi simpelthen på Julecirkus. Det er meget tæt på nu, så vi har lige en masse ting, vi lige skal have på plads. Så Debbie, hun flytter sådan halvt hjem i huset nu, fordi, ja, cirkus. Så jeg havde lidt tænkt mig at tage jer med, så I ligesom kan se, hvordan det foregår og sådan lidt forskelligt. Men nu venter jeg sådan set bare på, at Debbie kommer. Jeg skal lige have ret hår, og jeg skal lige have børstet tænder. De første artister er faktisk også kommet nu. Og nu kommer Debbie. Så kan vi gå ud og smide kameraet i hovedet på hende, og så se, hvad hun siger. Lad os sige hej til hende. Mutti, alle elsker salami, stjerner på et fad. Og bare sunget en hel hånd. Og hej. Vi vlogger i dag. Godmorgen. Godmorgen. Jeg har 40 ting ude i bilen. Der er faktisk mere end 40 ting. 47 måske. 48. Men ingenting er til dig. Fuck dig. Ja. Ingen gavevideo i dag, hej. Så er vi klar til at tage afsted. Og du holder bare det hele, ikke? Yes. Det er altid så hyggeligt. Anton, som bliver til Julie. Vores bugtalergris. Ja. Ja. Så alle sammen, så er vi kommet op i prøverummet, og det er faktisk blevet lavet om. Men prøv lige at se, hvor flot det er. Det er jo selvfølgelig ikke hele kulissen, der kan være, fordi det er en lille sal, men det er altså her, vi går og øver til jul med musik og det hele der, og vores rekvisitter og alt sådan noget, men det skal I nok få lidt mere at vide om senere. Nu skal vi i hvert fald bare i gang, fordi at det er lørdag lige om lidt. Det er tirsdag nu, og ja, lørdag lige om lidt, og så er vi altså i gang, og så skal det hele være på plads. Så vi har lidt travlt, men vi skal nok nå det. Glæder du dig? Ja. Ikke en skid. Jeg troede lige, jeg glemte nogle papirer, men de var her. Nå. De var her. Nå. Yes. Skal vi gå i gang? Yes. Okay. Bye. Ui. Hvad er vi lige ved at prøve, ikke også? Og vi skulle lige have det der tv ud der. Og så havde jeg ikke set den der stige, så jeg får bare sådan min balle revet. Jeg har bare ikke... Det ser ikke godt ud. Jeg har bare sådan revet halvdelen af min balle op. Jeg ved ikke, hvordan fanden det kunne lade sig gøre. Sådan er det, når man bare hele tiden er en klovn. Au. Ligesom hende, der griner på nettet eller græder der. Au. Ej, det gjorde virkelig ondt. Altså, det har været sjovt, hvis vi fik det på kameraet, men det fik vi ikke. Men... Så det er endnu sjovere. Hvor gjorde det ondt? Gik bare ned sådan hele vejen, bakkede bare. Au! Min røv! Det gjorde så ondt. Nu vil jeg ikke mere. Okay, der var en bil. Var der en bil? Det var fordi vinduet var i vejen, så mikrofonen sagde lige sådan. Nu har vi trænet, og vi har øvet, og lige sagt hej til de andre. Der var et... Altså kæft.
Så nu kører vi lige hjem og henter lidt... Nu får vi gæster. Nu kører vi lige ned og... tilbage? Ja, på et eller andet tidspunkt. Ja, det er bare... Jamen, det er lige meget, jeg har ikke noget, jeg skal i dag. Nå. Så det er bare, vi skal lige snakke noget musik og sådan noget. Ja, vi kommer tilbage. Ja, det er godt. Men så bare give besked, når du har tid. Vi kører lige ned og finder noget mad, nemlig. Nå, men jeg har ikke noget, så I kommer bare, når det passer jer. Okay, jamen, så skriver jeg på et eller andet tidspunkt. Okay. Ja, der er mange ting, der lige skal være styr på. Netop sådan noget med musik og alt sådan noget. Så, men nu skal vi i hvert fald lige ned og have noget at spise. Jeg tænker, vi kører på Sunset. God idé. Ja, så vi kører lige hjem og henter min punkt. Og så skal vi have noget mad, for vi er meget sultne. Og så skal vi øve. Og bare aftale musik. Og øve. Og øve. Og øve. Og øve. Og jeg har stadig ondt i røven. Til Sunset! Ej, det lignede, du har noget i... Hvad er det der? Jamen, det er den der. Nå! Ej! Jeg har også flere gange sådan... Nej, skal lige... Nej. Ej, det er fordi, der er sådan noget på min skærm, jeg ikke lige er vant til. Nå. Jeg er bare totalt ikke i fokus. Fokus. Vi kan ned og spise, okay? Vil du ikke tisse? Du er snot i øjet. Du er snot i øjet. Vil du ikke tisse? Vil du ikke tisse? Det er Sunset! Hej venner. Okay. Vi har købt mad. Så bliver man glad. Og Cindy, hun tanker. Det kan I ikke se. Hun er lige der. Yes. Kan vi? Det kan vi ikke. Nå, men hun tanker. Og hun er bare super glad i dag. Se lige. Nej, var hun glad. Det var alt fra mig. Hej hej. Ja, så har vi lige en update. Cindy, hun tanker stadig. Der er ikke noget nyt. Så der er ikke nogen update. Og der er en, der sådan holder lige over for, der bare glor ind på mig. Men ja, Cindy tanker. Super dejlig. Hun er god til at tanke. Hun ved bare, hvordan man får benzin på bilen. Det er simpelthen så fedt. Altså, se, hvor glad hun er blevet. Hvorfor skal du altid filme, når der er ude at tanke? Det er lige meget, hvor det er, hvornår det er. Du skal altid... Ej, det går så godt herinde. Ja, ikke? Du skal altid filme, eller tage billeder, eller snaps, eller... Ja, hey! Du æder kun fra en pose, så er det sagt. Okay. Okay. Nå, men til jer, der spørger, der er rigtig mange, der har spurgt. Der er rigtig mange, der har spurgt, hvad min yndlingssang er. Det er løgn. Og, du har spurgt dig selv. til jer, der har været så søde og spørge om det, så vil jeg sige, at... Nu begynder nogen at synge Mutti og Salami, drengene, så hold jer for ørerne! Det er en sang, der har betydet meget for mig. Den har været... den har kørt i mit hoved siden... Der hang sådan en over det der styr der. Men det er en sang, der har kørt over min... Jeg bliver ved med at afbryde dig, fordi der er copyright for det. Min... Hør du, hvad jeg siger? Så, og jeg slap lige af, hagemand. Jeg kaldte ham hagemand. Desmand. Nej, det var bare fordi, han havde mundbind på hagen. Det var kun derfor. Nå. Men nok om det. Så har jeg lavet min egen sang. Når nu jeg ikke må synge min yndlingssang. Og den lyder sådan her. Jo, Cindy, hun er min store søster, og hun kører bil lige nu, og vi har fået Sunset. Yeah. Og vi elsker bare Sunset. Vi elsker club sandwich, og det er det, vi har fået. Men jeg spiser også en pomfrit. Wow. Vi har fået cola. Og ikke corona. Okay. Jeg stopper nu. Men det var en sej sang, var det ikke? Tak. Jeg sagde tak. Så har vi fået øvet, vi har fået spist, og nu har vi lige, godt nok ikke filmet så meget, men vi har lige været hjem og fix, fordi at det er ved at blive koldt. Ja, det er rigtigt. Han gaber. Lille Sancho.
Nu har vi lige været hjemme og fix, og købt briketter og optændingsbrænde, så vi kunne tænde op i brændeovnen, for det er så dejligt. Jeg elsker min brændeovn. Og det er bare sådan en, ja, det er bare sådan en dejlig, god varme, fordi alt det her oliefyr og sådan noget, det er så møghamrende dyrt. Så lige det der kunne smide noget brændende ind, og så er der altså bare rigtig, rigtig dejligt om nogle få minutter. Det er altså skønt. Og det er ikke også dejligt? It's so wonderful. Yes. Elsker brændeovn. Yeah. Så nu skal vi nok til at prøve lidt mere. Have en lille pause. Jeg skal nok have en pause klokken 7. Fordi der kommer min elskede Keldri på. Er du på en nys, eller? Ja. Nej, men jeg skal nok se stream. Lidt stream i hvert fald, fordi det er bare dejligt at se noget godt stream. Og jeg ved godt, jeg har snakket meget om, ligesom når jeg skal slappe af. Jeg har snakket meget om spillæren, jeg har snakket meget om Travs. Men man skal ikke tage fejl. Der er altså en konge mere, og det er søde René, alias Keldri. Og han er bare et af de mest fantastiske mennesker også. Altså, så hvis I er på Twitch, hvis I elsker at sidde og se Twitch, gå ind på Keldri. Shout out til ham, fordi han er altså bare Guds gave til rigtig mange af os. Så gå ind og hygge jer med ham også. Han er alle jeres minutter værd. Men nu skal vi lige have smidt resten ind i brændeovnen her, så vi kan få ordentlig gang i den. Og så skal vi i gang med at træne igen. Jeg kunne se din arm, jeg tænkte, nu laver du et eller andet lort bag ved mig eller sådan noget. Jeg laver ikke lort. Du spiser lort. Jeg kan godt lave lort. Ikke nu, men jeg kan godt. Skal du få en Pokémon? Skal du få en Pokémon? Jeg kunne lige få en Pokémon. Pikachu. Og sådan er det hele november og december igennem. For helvede. Vi er i fuld gang med at øve, og det er jo som sagt Baldonis julecirkus. Mig og Debbie, vi er nisser, og så har vi jo også lille Julie, som vi også skal passe nu lige på snakke med. Og julemanden kommer, og alle artisterne. Og det er selvfølgelig det, vi skal øve på. Og egentlig lige nu, der gider jeg sådan set ikke så meget mere, men det bliver jeg nok nødt til. Så vi er klar til weekenden. Så vi har lige 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 ting, tror jeg, vi skal have øvet på. Og det er dejligt. Men ja, vi har en del ting, vi skal have øvet os på. Og det skal bare sidde i skabet. Fordi lørdag, når vi starter ude i Avedøre, der er det 2 forestillinger i streg. Søndag 2 forestillinger i streg. Og så er det ellers bare derude af frem til 19. december. Så der bliver travlt, det skal nok blive hyggeligt. Vi skal bare lige i gang, sådan er det altid. Så jeg skal høde mig med hende der. Det ser meget forkert ud, den må du bare løbe ind i hovedet på. Ja, vi skal i gang. 1, 2, 3. jeg tror det kan slemt. Jeg så ikke, du havde fat i, så jeg var ikke klar på, hvor fløj jeg stod. Hun sidder bare det er ikke meningen. Kan man gøre det? Det er altså det, der sker, når man har trænet lidt for meget, så bliver man altså lidt overtræt. Og Debbie, hun er gået totalt amok. Sensor, slip.
Debbie er overtræt, og jeg kan ikke klare det mere. Og nu er klokken 7, så nu er lille Kældrik kommet. Ej! Det er så sjovt. Jeg kan ikke klare mere. Ej. Nu tror jeg, Julie skal sove. Julie er heldigvis ikke vågen nu, fordi hun vågner først, når vi starter julecirkus. Så det er ikke Julie, det her. Julie er en levende gris. Ja. Men hun er i hi, og derfor så kan man gøre med hende, hvad man vil. Det lød totalt klamt. Ej, hvor var det færdigt. Ja, det blev ikke så meget vlog fra i dag. Det blev ikke så meget vlog i dag, men jeg tænker, der kommer lidt mere, når vi går i gang med prøverne med kostyme på, og vi kommer også til at lave en masse... Ja, det er hårdt at være sammen med Debbie. Ej, så lige helt stille, Debbie. Så lige helt stille. Så lige helt stille. Hvad er det? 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 Jeg kan ikke. Hvad er det? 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 Er det på mig? Er det på mig? Er det på mig? Hvad er det? Hvad er det? Hvad er det? Det var bare dit hår, der sad sjovt. Nej. Ja. Ja, så vi holder pause for i dag. Debbie, hun skal i seng. Og jeg skal op og se noget stream og lige slappe lidt af i hovedet. Jeg kan også godt lige sidde og se noget. Nej, fordi man bliver lidt træt i hovedet af at øve og træne og være sammen med hende der. Au, for satan! Du skal ikke være nervøs. Så venner, der kommer mange... Hold nu mund, det er copyright, jeg skal klippe det hele ud, mand. Hej. Venner, tak fordi I så med, det sætter jeg pris på. Og der kommer mange flere vlogs fra Julecirkus, både når vi træner og når vi er ude. Pas godt på hinanden. Husk I dejlige, husk I skønne, husk I fantastiske, og så ses vi, når jeg er lidt mere frisk. Hej. Bye. Bye, Felicia. Bye.